vil nu prøve at se på reaktioner og ligevægt, i stedet for at kigge på et bord. Vil vi nu prøve at gøre det på en lidt mere realistisk konstruktion, i det her tilfælde en bro og Gudenåen lige ved Randers Regnskov i det jyske. Den blå bro, som er vist på figuren, har en mellemunderstøtning herinde på midten, og så er den ellers understøttet ude i siderne her til venstre, og herover et eller andet sted til højre. Vi har den samlede vægt af vores bro, og den sidder altså på tre steder. Så derfor kan jeg oven i figuren prøve at tegne tre lodrette reaktioner. Jeg har en midterreaktion, stor pil her, kan vi kalde R. Så har vi en reaktion ude til venstre. Jeg har ikke helt noget for understøtning med på fotoet, men lad os antage, at det sidder derude, og så har vi den sidste reaktion, der sidder helt herover til højre. Lad os sige, at det venstre punkt hedder A, det midterste punkt hedder B, og det højre punkt hedder C. Så vil denne reaktion kaldes RA, denne her reaktion vil hedde RB, og denne her reaktion vil hedde RC. Godt. Vi kan nu se på hver af de to fag for sig. Så hvis vi ser først på den venstre del, så har vi den samlede vægt af venstre del af broen, kan omregnes til en samlet kraft i newton, eller kilonewton. Og den vil have en resultant, der sidder midt på brofaget. Så lad os sige, at den her hedder en halv p, således at store p vil være den samlede vægt af broen. På samme vis vil vi over på den højre del have en tilsvarende stor kraft, sidder på midten af broen, og den vil også være en halv gange store p. Nu vil vi prøve ved rent argumentation at finde ud af, hvor store er RA, RB og RC. På grund af symmetri kan vi med det samme sige, at RA må være lig med RC. Dermed har vi ikke længere tre ubekendte, vi har faktisk kun to ubekendte reaktioner. Så kan vi derudover sige, at RB, fordi den har to fag, der er lige store til hver sin side, så må den rent faktisk være lige med være dobbelt så stor som RA, og dermed også dobbelt så stor som RC. Broen i Randers, den flytter sig ikke op og ned. Så det vil sige, at summen af alle lodrette kræfter må være lige med 0. Hvis det ikke var lige med 0, så vil den bevæge sig enten i lodret eller vandret retning. Så det vil sige, at jeg kan opstille en kraftlig vægt, der hedder, at RA plus RB plus RC, altså summen af de tre lodrette reaktioner, de er alle sammen defineret opad, så de indgår med plus, betyder at opad er rent faktisk en positiv retning. Og så har vi to lodrette reaktioner, minus en halv p, eller ikke reaktioner, belastninger, og minus halv p. Det hele skal være lige med 0. Nu kan vi vælge at isolere RA, RB eller RC. Lad os bibeholde RA som den ubekendte, altså den vi bestemmer. Så RA bibeholder vi. RB, den var lige med 2 gange RA. Og RC var lige med RA. De to halve p'er er begge to med et minus, og tilsammen giver de p, og de kan ryge over på den anden side af lidestegn, så det der skal være lige med p. Så på venstre siden har vi 4 RA, og på højre siden har vi store p, og vi dividerer med 4 for at finde RA. Det betyder, at RA, den tager en fjerdedel af kraften af den samlede belastning p. Da RA er lige med RC, så vil RC over til højre også tage en fjerdedel. Og da RB er dobbelt så stor som både RA og RC, så vil den tage 2 gange en fjerdedel, nemlig en halv. Så det betyder, at RA er lige med en fjerdedel af den samlede kraft, RB er lige med halvdelen af den samlede belastning, og RC er også en fjerdedel af kraften. Så ud fra et geoteknisk synspunkt, altså dimensioneringen af fundamenterne, der vil
der skulle fundamentet inde i B, altså inde på pylonen i midten, være noget større end fundamenterne i A og fundamentet i C, da disse to fundamenter ikke skal tage nær så stor en kraft. Så ved jeg godt, at der om på den anden side af punkt A, der fortsætter broen, og det gør den også om på den anden side af C, så det er ikke helt så simpelt som det her. Men inden for det her fotografis rammer, vil man kunne lave nogle indledende dimensioneringer, baseret på ganske simple overvejelser, uden rigtigt at skulle regne noget. I selve undervisningen, der vil vi så finde ud af, hvilke principper der skal til for at rent faktisk at kunne finde RA, RB og RC på præcis vis. Også når fagene ikke er lige store, altså når der ikke er symmetri mellem de to